3,5 millioner nye dankort er nu sat i produktion. Og i løbet af 2004 skal alle dankort og Visa-dankort udskiftes. Det gamle dankort erstattes med et nyt og endnu mere sikkert kort med en chip. En hvad for noget? Ja, en chip. Ja, en lille computer, som gør kortet mere sikkert. Hvor kan man til? Jo, har du dankort i dag, vil du i løbet af året automatisk få tilsendt det nye kort fra dit pengeinstitut. Kortet kan ikke bruges, før det er aktiveret. Det gør du ved at ringe til det telefonnummer, som du finder i brevet. Du skal underskrive dit nye dankort, før du bruger det, og klippe det gamle kort over. Klip det over? Ja, du får jo ikke brug for dit gamle kort mere. Hvad så med min PIN-kode? Skal jeg så til at lære en ny? Nej. Du beholder skam din gamle PIN-kode. Hvad skal jeg gøre? Jeg er først hjemme efter jul. Altså, hvis du er bortrejst i 30 dage eller længere i år, skal du bare kontakte dit pengeinstitut. Nyt dankort, større sikkerhed, samme PIN-kode. Det er der til at forstå. Du kan hente en folder om det nye dankort med chip på biblioteket, eller få mere information i dit pengeinstitut. Du kan også læse mere på www.dankort.dk.